I september 1951 modtog Nina Movin et brev fra sin mand Rasmus Movin. Han var læge på det danske hospitalskib Jutlandia, der var på vej retur til Danmark efter en 7 måneder lang udstationering i Korea. Lad mig gøre det helt klart. Jeg kommer ikke hjem, før min tid er ude her. De måneder, jeg giver her, er et minimumsafdrag for alt det, livet har givet mig. Livet har givet mig så uendelig meget. Mine forældre, Lisbeth, dig, helbred, og hæng dig ikke i rækkefølgen. De er alle goder, som jeg ikke har fortjent, men det er goder, der forpligter, og derfor er 5 måneder her et minimumsafdrag. Jeg kan ikke, efter at have set det allerede på Jutlandia, den sønderrivende nød og elendighed, der hersker herude, og gå forbi og sige, vedkommer ikke mig, som mange andre gjorde. Muligt er jeg ikke meget bevendt, men så ringe er jeg sgu da ikke, og så ringe har jeg indtil nu meget nødig ville stå i dine og børnenes øjne. Jeg giver ikke en tøddel for, at du siger, at mit skridt er all right, når dit brev samtidig er en anklage. Og det har de alle været, siden jeg forlod Jutlandia. Det sidste ganske usminket. Ja, men hvorfor du? Du har jo også koner og børn at tage hensyn til. Ja, men de må sgu også bære deres del af det. Hvis du tror, jeg ikke lider afsavn, så tager du meget fejl. Og gør jeg ikke det her, bliver det ganske enkelt ikke gjort. Vi har 800 flygtninge, og er jeg det ikke, får de lov til at ligge og dø i deres egne ekskrementer. For koreanerne gør det ikke, og kan heller ikke nu. Har ikke uddannelsen til det. De giver op, og kan heller ikke skaffe medicinforsyninger uden et mellemled mellem dem og amerikanerne. Det arbejde, jeg gør nu, er sikkert det bedste, jeg nogensinde kommer til at yde, og det kan du ikke rive fra mig. Jeg sender nogle billeder af patienter. Du vil muligvis sige, at det er malplaceret, men det er det ikke, Nina. Sådan er de, når de kommer. Og det er ikke til at holde ud at se på, og bestemt ikke til at gå forbi og sige, ikke mit distrikt. At Danmark sender hospitalskibet Jutlandia til Korea er resultatet af lange udenrigspolitiske stridigheder om, hvilken rolle Danmark som FN-land skal spille i forbindelse med Koreakrigen. I 1951 er omkring 10.000 mennesker mødt op på Lange Linje i København for at tage afsked med Jutlandia. Ombord på skibet er en besætning på knap 100 personer og en hospitalstab af lignende størrelse. På den lange rejse fra Danmark til Korea er hospitalstaben blandt andet beskæftiget med at gøre skibet klar til at modtage patienter. På skibet er der blandt andet 4 moderne operationsstuer som et resultat af den ombygning, Jutlandia har gennemgået. Udover klargøring af instrumenter og apparatur med videre, stiftes på turen også MS Jutlandias medicinske selskab. Formålet med selskabet er blandt andet, at læger og sygeplejersker holder hinanden orienteret om deres forskellige fagområder. På skibet holdes foredrag om alle tænkelige specialer, alt lige fra søvn over kæbefrakturer til militærpsykiatri. Selve turen forløber uden problemer. Japan er sidste stop inden Korea, og her skal Jutlandia melde sig til FN's stab, inden skibet officielt kan gøre tjeneste som hospitalskib i Pusan, som er rejsens endemål. Jutlandia sejler under 3 flag: Dannebrog, Røde Kors og FN-flaget. Jutlandias ankomst til kystbyen Pusan i Korea er ventet. De første sårede soldater bliver behandlet allerede få timer efter skibet har lagt til kaj. I krigens første måneder er kampene hårde, og besætningen på Jutlandia er travlt beskæftiget med at behandle sårede soldater. Den første måned Rasmus Movin var på Jutlandia, opererede han 3-5 gange om dagen. Da Jutlandia efter 7 måneder har fuldført sin mission i Korea, sejler skibet mod Danmark. Men Rasmus Movin tog ikke med. Sammen med et par sygeplejersker besluttede han at danne et kirurgisk team, som udelukkende skulle hjælpe den krigsramte civilbefolkning. Da Rasmus Movin ønskede at dokumentere civilbefolkningens lidelser under den bestialske krig, ønskede han at låne et godt smalfilmskamera.
Det lykkedes ham at få tilsendt et endda særdeles godt kamera, der bliver sendt til ham fra Danmark. Med kameraet optager han en lang række situationer, som helt unikt fortæller historier fra Koreakrigen, som ellers ikke har været fortalt før. Da Rasmus Movin besluttede at blive i Korea, beder FN hans kirurgiske team om at drive Taegu National Relief Hospital i byen Taegu. Hospitalstaben var efter koreanske forhold meget stor. Et personale på knap 100 personer betjente 600 patienter i en nyere stenbygning, der ellers var tiltænkt som skole for 2.000 elever. Skolens elever måtte i stedet undervises udendørs, imens skolen fungerede som hospital. Udover det danske team bestod staben af 15 koreanske læger og 35 koreanske sygeplejersker. De civile krigsoffer kom overvejende fra flygtningelejrene i Seoul-området, der lå ca. 300 km fra hospitalet i Taegu. De fragtedes i godstog uden opvarmning, og den strabadserende tur tog op til 3 dage. En normal transport bestod typisk af 3 godsvogne med hver 100 patienter. Ernæringen undervejs bestod af vand og en klump ris. Turen var hård for de meget medtagne og ofte lusebefængte patienter. Ikke mindst for patienter med svære forbrændinger var turen kritisk. Forbrændingerne kom, fordi der under Koreakrigen blev bombet med napalm, der medførte frygtelige forbrændingsskader. Typisk omkom 2-3 personer ved hver transport. Omkring 10% af patienterne på hospitalet var forældreløse børn. De blev samlet op af amerikanerne i kampområdet og sendt sydover til Taegu. Børnene var ofte i en miserabel tilstand præget af svær underernæring. Den ene type, den ekstremt afmagrede, så meget miserabel ud ved ankomsten, men de rettede sig relativt hurtigt op. Den anden type, der var præget af hævelser og væskeophobninger i kroppen, tog det måneder at restituere. Uden for hospitalet blev patienterne sprøjtet med DDT og herefter vasket over hele kroppen. Badescenerne ved patientmodtagelsen var et ejendommeligt skue. Der var kun 6 vandfade på hele hospitalet, og 30-40 patienter blev badet på én gang. Et af de kirurgiske indgreb, som koreanerne mestrede, var amputationer, og de udførte dem ofte på de sårede patienter. Amputationstrangen hang sammen med, at der i Korea ikke fandtes eller kunne skaffes proteser. I stedet for proteser blev krigsskaderne ofte afhjulpet ved hjælp af bildæk, der blev påført benstumperne. En af de fornemmeste opgaver for danskerne blev derfor at uddanne koreanerne i at være mere tilbageholdende med amputationerne og i stedet udføre rekonstruktionskirurgi, hvor formålet var at genskabe de beskadigede kropsfunktioner. I de 4 måneder i 1951 det danske kirurgiske team drev hospitalet i Taegu, blev der behandlet 1345 patienter. Heraf døde 171, hvilket svarer til 12% af det samlede antal. Rasmus Movin og hans team gjorde sig ikke mange illusioner med hensyn til værdien af det arbejde, de udførte over for civilbefolkningen under Koreakrigen. Den egentlige værdi på lang sigt lå i det uddannelsesmæssige,
hvor de koreanske læger, sygeplejersker og medicinske studenter fik indblik i en for dem moderne kirurgi.